Jonas. Fordi han har virkelig, virkelig god tavleorden. Noterne. Det var perfekt. Fantastisk. Min yndlingslærer, det er Louise, fordi hun er mega griner. Ikke sådan en streg. Det må så nok være John, fordi dengang han tændte for brandalarmen, så havde han tillid til mig, og han fortalte mig, at det var ham, der havde gjort det, før nogen andre fik det at vide. SR, fordi vi er hans bitches. Jens, fordi han er awesome. Helt klart Annette, fordi at hun altid giver kage, og vi altid får kage fransk. Helle. Cindy. Hun er lækker. Come on Barbie, let's go party. Jeg havde alle lærerne. Kan man godt til Søren? Mit bedste minde, det var da vi var på lejetur, alle 4 klasser. Jeg synes, det var mega fedt. Hvor vi så en aften kom til at snakke om bryster. Det er så virkelig akavet. Min sørgeligste minde på skolen var da Morten sagde op. Men det blev godt igen, da Ib startede. Min bedste minde ved engelsksprog var alle de dage, jeg mødte op i skolen. Crime! Goddag. Okay. Goddag, det er meget vigtigt filmprojekt, vi har gang i her. Hygger I? Giv mig sugar. Den bedste dag, en dame, den bliver udryddet. Jo. Jeg synes, 9. klasse i år har været rigtig god. De kommer altid til mine timer, husker deres ting og laver deres lektie. Og så tror jeg ikke, jeg kan huske en årgang, som har været så dygtig som dem her. Så det har virkelig været fedt. Det er sådan hemmeligt. Hvem er kommet igennem det her før? Hvem har den bedste røv? Cindy!